Skal du holde den vandret eller hvad? Hvordan ser vi ud til fucking morgen? Nå, så ja, ja. Men det er hyggeligt, at du har fri imod. Vi er sammen. I er måske kommet på 17.15, fordi vi kunne ikke skrive, at du var klar til klokken 5. Så her er vi. Og det skal handle om i dag, hvor jeg er ude at besøge mine kolleger i Majers Pizzahus i Lyngby. Jeg er sammen med Antonio, who speaks, who prefers, he's very good at Italian, then he is decent in English, and then very bad at Danish. So we decided to do this part in English, and then, og lige bagefter, så går jeg over til Ben, som er køkkenchef, og han vil vise, hvordan vi laver en super lækker tartar. Men først skal vi se en kartoffelpizza, hvordan Antonio laver den. Så Antonio, please show us. Antonio, Tiriello. Oh, perfect. Tiriello. Italian, perfect. So the dough first. We're taking the dough. How easy? How old is the dough? The dough has been improving for 48 hours. Can you say it a bit louder? 48 hours. 48 hours. Yes. And how much water to flour? We put around 1 kilo 800 grams for each liter. 1 kilo of flour and water. And water. One liter of water for 1,800 grams. For 1,800 grams of flour. So 1.8 kilo meal to 1 then, kilo vand, til 1 liter vand. And then around 45 grams of salt. 45 gram salt. And then if you're making it home, it will be 3 grams of yeast. 3 gram gær? Yeah, for a liter. That's how I make it home. And that's why you do 48 hours of... How long time have you been making pizza like that? A long time in Italy also. For 10 years? More. 20 years? 15 years. So the very, one of the difficult, even I find it kind of difficult to open up the pizza. Okay. How do you, what is the secret behind flattening it out? But I mean, if you don't have this kind of table at home, of course it's more difficult. Maybe it's more easy to have a roll and use it that for open the pizza too. But here with the arms, it's much more easy. Open with the hands. But flour on the table? Yeah, a little bit of flour on the table and then... And then what are you doing? Okay, easy, yeah? The dough. Maybe you can come a little bit closer and look at what's going on. And we try to open a little bit the dough before. Then we do this. Then we take it out a little bit of flour. Okay. So it's not gonna be burned in the oven. Wow. Pretty thin, huh? Yeah. Super thin. So which one are you doing now? Kartoffel. Kartoffel. Yeah. So that is mozzarella. Yeah, mozzarella and then potatoes. So the potatoes are pre-cooked. Why? Yes, we do because the oven is so fast. So they're not going to be able to be cooked in the oven. Okay, so kartoffel. So we're making the kartoffel at 175, 180 degrees for about 20 minutes. So du forsteger kartoflerne ved 180 grader, 20 minutter? For 20 minutes. Ja. Yeah. Men with a little bit of salt, pepper, but many of the people, salt, pepper og rosmarin. Many of the people who are watching, they don't have this kind of oven. Yeah, of course. So yeah. They have a normal oven. Yeah. Should they also pre-cook the potatoes, you think? This is another kind of oven, the one that you have at home. So if you were cooking this kind of pizza at home, would you pre-cook the potatoes? Yeah, no, I will put the potatoes. Put them on raw. Okay, så man kan godt komme kartoflerne på rå, hvis man har en lidt mindre hiss i ovnen end den her. Yeah, because okay. The pizza in the oven at home will take about 15-20 minutes, so the potatoes, they will be okay. Yeah. Totally okay. Perfect. Hvad skal der være på? We're gonna put pancetta. Pancetta, altså saltet, salted cured pork breast, breast of pork. Like Italian special bacon. Non-smoked. Non-smoked. And then we put the scamorza that is smoked. Smoked mozzarella, right? Yeah. Scamorza. Yes. Senior, kommer du her en gang og lige kigger med? Kom med hele vejen ind her.
Wow. So how much wood you use per day? I use this amount, a little bit less. If we are very busy, we almost finish that one in the bottom. And how many pizzas? So, okay. And what is the difference between cooking pizza in a wood-fired oven and in a normal electrical oven? For me, it's completely different. I mean, I love this kind of oven because the smell of the wood. The smell of the wood. Very traditional from, yeah, from Italy. And so this is, but if you have a normal oven at home, yeah, you have to be careful. Do you need to put a stone in, for instance? Can you put a stone in the oven? You know, now they start to have this stone that you can actually buy in super groups. So that works well? Yeah, I have one and I like it. So you use electrical oven with a stone like from Imerco or Bain, yes, or whatever? Yes, I will put the stone inside and let warm very much. So the bottom will be very high, very high in temperature. Yeah. And then I think you can get close to this, you know, kind of. Og faktisk kan man også få, man kan også få efterhånden fra altså visse udendørs pizzaovne, som som efterligner sådan en rigtig professionel stenovn, som man kan stå i haven. Det er fordi han ikke har sådan en. Det er okay. So if you can speak a little bit louder, Antonio, then I will try, or I can give you my microphone. I will lend you my microphone. So how long time? What are you looking out for now? Now it's not very high in temperature because you know after the lunch has not been very busy, but we touch around 375 when it's Friday when we're having a lot of pizza. Okay. So every pizza you give a turn. Yeah, I do. Should you do that in, but you shouldn't do that in a normal oven at home, only if you have a wood fired oven at home, right? Because it doesn't, the fire is not going in the other side of the pizza. And how many times during the day do you put a fire, do you put wood in there? All the time? Often, yes. When we feel that it's cold, you know, we put some piece of wood. Any other good pizza tricks? Can you use the dough? Can you use it already after 24 hours? Yes, we can, but the pizza is much better after 48 hours of proofing. Why? Because there is more air inside, and it's more, you know, the dough is more relaxed. And, and you keep the dough 48 hours in the fridge or outside the fridge? Before we let the dough outside to start the process of proofing. To start outside, how many hours outside first? It depends on the weather. If it's very hot, it will be a short time. When it's winter, a long time. And then we put the dough in the fridge and we will take it out before the service. Depends on how many people we are having, and we decide this by the days. Are you going to make pizza until the rest of the end of your life? I hope I'm gonna be a millionaire before, but I don't know. you like doing it? I like to do this job. It's also something that we bring from Italy, you know. I like it, actually. Can you make a pizza like that at home? Yeah, it would be close, but not the same. Because of the oven. I have fucking good pizza. Wow. Mmm, I love the smell of the smoked cheese also. Kæft, det dufter godt det her. So what's that? Truffle oil. Salt pepper. Mm-hmm. Should we try a slice? Of course. Oh, is it too hot maybe? A little bit hot, huh? Mmm. Grazie. That's what I said, grazie. Kedek. Jeg kan se, hvad det er. Oh my god, it's hot. Mmm. Mmm. I like the pepper in it also. Yeah. Mmm. Men osten er altså rimelig varm. I think it's good for another 5 minutes, right? Kom igen på den tog. Lad os gå over og se til Ben. Thank you, Antonio. Thank you very much. Til dig, ja. Thank you very much. Kan I give en hånd til Antonio? Thank
En af mine dygtigste pizzabager. Hey Ben. Hej Claus. Kom her med et stykke varm pizza. Ben Coughlin. Der har vi jo Coughlin. Coughlin, ja. Køkkenchef herude. Og en mand, der virkelig, virkelig er dygtig til at lave tartar. Så hvordan laver man en god tartar? Vi har dansk okseendelår. Det er lønfrossent, så hvis I sætter det i kødhakker. Men hvis det er lønfrossen, det skal ikke klumpe op. Det skal være lønfrossen? Okay. Ja. Lidt skraldfrossen udenfor, så det ikke klumper op. Og det kommer den maskine, hvad gør den? Det køler, og du sætter kød i toppen, og det kommer ud hakket. Og hvis man ikke har sådan en fin maskine derhjemme? Du kan have nogle handhældt nogen også, eller du kan hakke det med hånd. Okay. Hakket hånden eller håndhold? Ja. Og grunden til, at du bruger inderlov til tartaren? Det her er en ikke så fedtet kød, og det er ret mørt, efter det er hakket. Okay. Mørt og ikke så fedt? Ja. Altså næsten rent stykke kød. Så du vil ikke have så meget fedt i, eller det. Ja. Vil du prøve at tage den igennem en gang? Der er simpelthen køl på maskinen. Ja, det er en køleskab ind i. Ja, det er ret flot hakket, det der. Og du kan se, at det er klumpet op. Og den her løshed, det har, er det en del af hemmeligheden bag en god tartar? Ja, så det er lidt mere krummelagtigt, så det er ikke så klumpet. Altså. Ja, er den løs lidt, ikke? Ja, mere løs. Bruger du så tartaren, gør du noget ved kødet, før du anretter med de andre ting? Ja, vi skal råde det op med sennep og hakket persille, salt og peber. Altså gør det. Og det trækker ikke væsken ud af kødet, det der? Nej. Hvor længe før du skal servere tartaren, kan du komme salt på kødet? Ja, altså det længere det står, det mere salt det trækker ind, så du skal smage det lidt over tid. Så hvis du smager det til nu, du skal smage det til igen om 10 minutter, fordi salt går ind i kødet. Okay, men du vil helst gøre det lige før du kan servere det? Ja, 10-15 minutter, så det kan komme ind i kødet. Okay. Så cirka hvor meget kød til hvor meget sennep? Ja, det er en halv kilo kød og 2 skefulde sennep. Salt og peber og hakket persille. Men du kan også bruge kørv eller estragon, og det er op til hvilken garnitur du har. Vi skal lave en ramtås mayo, jordskogt chips og syltet jordskokker. Så vi vil ikke have så meget smag i, det er mere at have lidt friskhed. Du kan også have hakket ramsløg i. Hvis du har så der er ingen olie eller eddike eller noget der, vel? Okay. Jeg kan godt se, at du har prøvet det før, Ben. Nogle gange. Laver man tartar i dit hjemland også? Ja, men ikke så meget som Danmark. Det er ikke en klassisk ret. Hvorfor er det tartar blevet så? Det er nærmest en ny nationalret, København i hvert fald. Ja, hvorfor er det blevet sådan en populær ting, tror du? Jeg vil faktisk ikke. Det er. Ja, jeg vil ikke faktisk. Altså, jeg kan nok godt lide de der, altså det der kød, den blødhed kødet har. Ja. Altså teksturen. Ja. Og du kan også lave det med alt. Du kan lave tilsammen med tomater, med alt. Næsten. Og du kan så vidt bruge, du kan bruge vildkød også, rådyr eller hjortekød. Ja. Kylling er ikke så god en idé måske. Nej, men du kan også lave en jomfruhummer til tartar, hvis du vil. Eller selvfølgelig, ja. Kammuslinger. Ja, men okse, det fungerer rigtig godt, ikke? Ja. Så de er næsten færdige nu. Så er den formarineret.
Ja. Så det er klart. Vi skal lige smage det til lige før vi er tilbage. Yes. Hvad sker der så? Nu vi skal skære nogle jordskokker til chips. Jordskokker er jo sjovt nok en april-maj råvare. Hvis man har jordskokker i haven, eller hvis man overvejer at have jordskokker i haven, så er det en kæmpe glæde, når der ikke kan høstes noget som helst andet i haven. Så kan man gå ud og grave op i sit jordskokkebed, og så vælter det bare op med søde, nødagtige jordskokker. Og man skal ikke glemme mange i jorden, før man får et ordentligt læs året efter. Så de dykker faktisk næsten sig selv. Absolut en af de nemmeste afgrøder at dyrke overhovedet. Så der skærer du dem på mandolinen, så ja, fint som man nu kan. Ja. Hvorfor ned i vand? Eller det går brunt. Ellers bliver det brunt. Ja, og det skal også vaske dem lidt, fordi det har så meget sukker i. Så hvis du ikke vasker dem sådan nok, det bliver lidt brændt. Så du vasker noget af sukkeret ud af... Ellers det bliver for brændt. Ligesom man gør med kartofler, ja, faktisk også, ikke? Ja. Og det fede ved chips på et tartar, det er jo altså forskellen på den knasende sprøde chips og så det her bløde, jo, det bløde kød, ikke? Hvad med, sejrer du der to gange, eller sejrer du bare én gang, Ben? Én gang. Én gang? Ja. Så hvilken olie bruger du? Rapsolie. Nu er det neutral olie. Neutral rapsolie. Ja, ja, endelig ikke koldpresset rapsolie. Ja. Det giver en... Det giver en forfærdelig smag til det, hvis man sejler for høje varme i koldpresset rapsolie, ja, ikke? Og det er også lidt dyrt. Og det er også lidt dyrt, ja, også, ja. Men det giver sådan en fiskeagtig smag til ting, man kan... Ja. Koldpresset rapsolie er godt til at måske bage en pandekage på en pande, eller selvfølgelig lave vinaigrette og mayonnaise, men når I skal stege i rapsolie ved høj varme som her, så er det altid den raffinerede rapsolie. Den transparente rapsolie, ikke den orange-gule rapsolie. Og så er det en god idé at bruge stegetermometer, ikke? For at have helt kontrol, jamen, over det. Ja, vi har en induktion, hvor du kan sætte en temperatur på. Så er det på 140 grader nu. Så det er samme 140 som, grader, ja, okay. Så det er varmt op til 140 grader ind i. Ja. Det er faktisk ret smart. Og så giver du dem hvor lang tid der? Til det, ja, du kan sige, at det krummel op lidt, og det bliver sprødt og gulden. Ja. Og hvis det er for mørkt, det smager bedre. Hvilke andre rødfrugter har du prøvet at tilberede på den måde? Til tartar eller bare til chips? Du kan bruge næsten alt. Men altså, mere sukker det har, det mere brændt. Altså, det kan ikke blive så sprødt. Ligesom rødbeder, ja. Men det er lidt meget sukker i, okay, så det gør det blød. Gulerod er svær, ikke? Ja. Selleri fungerer fint? Ja. Og kartofler også. Kartofler. Og søde kartofler også. Og pastinak. Og pastinak, ja. Og hvor længe holder det så, når du først har stegt det? Hvis man gerne vil lave det til, man skal have gæster i weekenden eller noget. Ja, 5-6 dage, det holder sig en tørt på det med lidt papir i bunden, det holder sig. Ja. Så sker der noget, hva'? Så de skal lige hugse lidt, om vi kan gå og lave en mayo. Okay. En mayo. Så vi skal lave en ramslås med. Så kan jeg også lave lidt. Hvor er det henne? Ja. Yeah. Har du taget din varer? Jeg har haft... Du skal røge 8-tal, eller hvordan kan det være? Er det en sprøne, eller passer det? Så du kommer salt i, Ben, ja, du kommer eddike i... Og æggeblommen. Og æggeblommen, ja. Hvorfor gør du det? Ja. Hvorfor gør du det? Så det har syrlighed, så æggeblommer kan tage olie. Syrlighed, salt
Jo. Og det er ikke til, at... Det æggeblommer kan tage olie i, eller det skiller. Så ellers skiller olien. Ja. Hvor længe skal jeg røre det til nu her? Lige indtil lidt luftig og lidt lys til det. Og godt bare røre rundt sådan her. Er det okay? Så æggeblommerne skal blive en lille smule, at jeg har startet nogen med at læse det før. Før det her, men... man kan også bruge en blender, altså en foodprocessor kan du bruge, hvis ikke du har lyst til at røre den i hånden. Eller... Så hvad har du her? Det er ramsløgsolie. Ramsløgsolie, som blev lavet hvordan? Det er 400 gram ramsløg, 800 gram olie, og blandet i en termomixer til... til det 80 grader. Okay, og opskriften ligger også på Facebook, så I kan se det hele løbet, hvis I ikke kan høre det på grund af larmen. Kan du se noget, Senja? Godt farve, ikke? Jeg elsker at se, når sådan en marinade samler sig. Jeg kan bare skifte lidt rundt med håndstillingen, så ikke man bliver træt i håndledet. Sindssygt flot farve. Det er utroligt temperatsførende. Ramsløsøgene holder på duften, hva'? Det dufter jo nærmest af skovbund nu her. Lidt normal olie, så det ikke bliver så stærkt og stærkt. Ja. Det ramsløg. Okay. Hvad er det? Næsten. Det skal være lidt tykkere. Sprøjter du det ud, eller lægger du på med... Sprøjter det. Er det godt at køre ved, at du har skruet det op på temperaturen nu? Jeg tror, det er ikke varmt nok, olien, så jeg skruer det lidt op. Men okay. Hvis det er for varmt, det, ikke, det vil blive skruet, fordi det ikke bagt helt vejen igennem. Så bliver det for brun nogle steder? Ja, og lidt for blød i midten, så det ikke holder skruet for længe, så længe. Så det er godt at køre med en lidt lavere temperatur? Ja, lidt lavere temperatur. Så det kan være færdig kogt i midten. Ja. Ellers det vil ikke blive skruet. Så hvad efter din mening, hvad er reglerne for en god tartar? Hvad skal der? Skal noget sprød på? Nogle creme, lidt fed, syrligt creme. Lidt sprød og lidt grøntsager, syltede grøntsager. Så det er ikke syltet. Så det er ikke så fedt og kød smag i. Det er ligesom principperne for en råbrødsmad i virkeligheden. Ja, smørbrød, næsten. Ikke?
Det er også virkelig godt, hvis du laver sprog, råbrøds, krummel eller... Jeg kan også tage det her, hvis du vil fortsætte, hvis du fortsætter derovre. Se, det fylder du bare med bælte derovre, vi jo. Så det skal være lidt tykt, og hvis det skiller, så start igen med æggeblommer og eddike, og sæt den der skiltmasse tilbage i æggeblommemassen. Så vi sætter det her i en sprøjtepose og sætter det på køl. Good, Ben. Let's get in there. Get in there. Jeg kommer altid til at sige engelsk, det der er ikke hårdt. Prøv at se her. Vi er der næsten nu. Vi er der næsten. De er altid lidt bløde, når man lige tager dem op af olien, og så når de lige bliver kolde, så samler de sig og bliver knasende sprøde. Og bare de bagt nok igennem. Du er godkendt farven, Ben, så det bliver din tatar, ikke min tatar. Det er god. Okay. Nej, jeg har den her. Så fordelen ved at gøre det, Ben gør her, den her, altså give dem en tur på 140 grader, og så give dem lidt mere varme i sidste, er, at de bliver fuldstændig jævnt brune. Jeg tror, mange af jer har prøvet, at de kan stege både kartofler og andre rødfrugter, hvor de bliver for mørke det ene sted og for lyse andre steder. Og så står man altså med noget, der smager branket og er blødt. Og det er ikke det, man har lyst til. Er du chef? Drys dem lidt med salt. Det er salt på, ja. Så nu er jeg faktisk klar til at anrette vores tatar. Ja. Vi har tatar, og vi har nogle syltede skrotløgsringe. Det er en mormorlæge. Mormorlæge, hvad er det for noget? Det er et part eddike, et part sukker, et part vand. Og så kan man kan justere lidt, ikke? På... Ja, du kan også tage lidt mere sukker ud, hvis du gerne have mere syrlighed og lidt vand ud. Men vi taler altså 1-1-1 sukker, eddike og vand, og vi taler i volumen, altså deciliter, ikke? Ja, et part. Og vi har det samme her med jordskokker. Det er råsyltet jordskokker. Mm. Man kan komme lidt mere eddike i, siger du? Ja, så lidt mere vand, afhængig af, hvor kraftigt man ønsker. Så du kan se, at fordi det er frossen, det klumper op. Det sidder ved kælen. Og vi har nogle radiser. Råt. Som giver sådan et vådt knas, ikke? Ja. Så der er et vådt knas, og så er der det sprøde knas fra jordskokkerne. Ja, og også på den der rødsølle jordskokker, det er også, meget sprødt.
Det ser godt ud. Tak. Og nogle spurgte jordskogchips. Og vi har lidt brøndkrasse til putt. Bravo. Bravo, det er klar. Så Ben Copeland, oksesteg med syltede jordskokker, sprøde jordskokker, syltet løg, ramsløgsmajo og brøndkarse. Det er jo en lille forret, som jeg glæder mig til at spise lidt senere her. Tak til jer, fordi I kiggede med. Tak til Ben. Tak til Antonio Tiriello. Ha' det godt.